Ja. Det vil sige, du skyder på et niveau, sådan så når du er på jagt, så snakker de om ham Tore, han har sgu fat i det, han ved, hvad han snakker om. Altså det med havlskydning, det er godt. Altså ja. Du er sådan en, det er en skytte på det niveau. Du ligger altså over gennemsnittet. Ja. Og her, der kan du ingenting. Altså der er du helt ny. Den vej her, den er ikke ret lang, hvis du ikke tager et skridt forkert. Ja. Du bare går lige derop, så kommer du ret hurtigt i mål. Så kan jeg lære dig det på, jamen på seks lektioner, en til en. Altså 6 timer, en til en, der når du rigtig langt. Problemet er, og så videre, dem er der i massevis her. Hvor du kan komme ud i rundkørsler og sidekørsler, og det kan tage et helt liv at komme igennem. Altså, der er så mange fejlmuligheder her. Det er fejlmuligheder, ja. på træning. Præcis. Så hvis du nu vælger at gå herop, og så vandre ud af den der, så er det ikke sikkert, at du når at komme tilbage, inden du går på pension. Så du... Og det er problemet det her. Altså, hvis du får startet forkert, så bliver den her vej meget lang. Og noget af det, som vi ser allermest af i skydeskolen, det er, at folk fokuserer på deres løb og ikke på målet. Og det vil sige lysanordninger, ting du sætter oven på løbet for, at du skal være bedre til at sigte. Man sigter ikke. Så i princippet, hvis du, bare for at give dig en lille øvelse, ja. Nu tager du den ene hånd, din højre hånd væk fra kameraet, så ikke du er forstyrret. Du kan holde kameraet. Ja. Bare have en hånd fri. Og så sigter du mig lige på næsen med en finger. Og så spørger jeg dig, hvor kigger du henne? Kigger du på fingeren eller på næsen? Du kigger på næsen. Ja. Præcis, ikke? Nu skal du prøve at lave den samme øvelse, men nu må du ikke kigge på min næse. Nu skal du kigge på din fingernegl, og så skal du pege mig på næsen. Kan du se, hvor svært det er? Ja. Og det er lige præcis. Jo. Ja. Og det er præcis det, der sker. Altså i det folk skulder havlebøssen, så kigger de på løbene, i stedet for på målet. Og så går det helt galt. Så er alt magien væk. Så er hele den der samhørighed mellem mål, løb og øje, den er væk. Mm. Så det er noget af det, vi skal have lært folk. Så det